Så er Nikolaj kommet i garagen. Jeg var til polterappen i lørdags og fik en fucking fibersprængning i mit dæk. Så det var meget sejt, kan man sige. Det har så gjort, at det er tirsdag i dag, og jeg kan få lavet en skid. Men jeg har jo den her motor her, yes, og denne her. Jeg skal bare lige catch up på mig selv. Nå ja, jeg er ved at samle stempler, det har jeg gjort. Plejstænger og stempler har jeg samlet. Jeg ville egentlig have brugt de gamle lejer, men blev nødt til at finde en anden plejestang, som der ikke var lige så pæn i lejerne. Så nu er jeg nødt til at købe nogle nye lejer til projekt affaldsmotor. Det er måske meget godt, kan man sige. Ja, jeg er lige ved at rense ringene, pille ringene ud og bore hullerne op. Der sidder en der, og der, og der, og der. Men der skal man selvfølgelig lige steppe ringene af. Planen er i dag at få samlet de to motorer. Men jeg har også lige det her ben, jeg lige skal tænke på, så det er ikke sikkert, det kommer til at ske. Jo, det gør. Jeg bliver lige nødt til at se den der cylinder her. Kan I se ridserne? Den har altså fået med den der. Og noget bremserens, og så har den fået noget olie lige til at tage diverse. Og vi sætter dem her i. Jeg kan godt nok se, hvor længe den her motor den holder. Ja. Nå, som I kan se, så mangler der en skive her. Der skal sidde sådan nogle skiver, så jeg tror det er for, at den der ikke gnæver ned i topstykket. Jeg har før set nogle motorer, jeg har samlet, eller skilt ad, som andre har samlet, hvor de simpelthen mangler. Og nu har jeg prøvet at lede efter sådan en der i 10 minutter, eller 4 eller sådan noget. Jeg kan ikke finde den, så nu bliver det bare samlet med direkte ned på. Det er lige meget. Skrammelmotor. Jeg har det meget svært ved det. Faktisk, det er lidt mystisk. Wow. Det var noget så langt. Jeg er ikke så tilfreds med det toppakningshalløj her. Hvis man sådan lyser her, så kan man ligesom se lyset her, det kan I også se. Hvordan det ligesom, og det skal det ikke. Og nu henter jeg lige nogle plejestangslejer til bunden, så jeg kan få spændt bunden. Og så prøver jeg lige at løsne en bold ad gangen, og lige give den en lille smule mere. Hvis jeg stadig kan se luft, så rører der simpelthen en anden op og ned. Der er ingen grund til at samle den, når du kan se en fejl. Og jeg synes, det der er en fejl. Og så kan jeg også lige sidde lidt ned med mit dejlige nye ben. Nu har jeg løsnet alle boldene, topboldene, spændt det igen. Der er stadig lidt luft. Men når jeg tænker mig om, så er den her pakning lavet lidt anderledes end de andre. Og nu har jeg selvfølgelig ikke nogen, jeg kan vise det med. Men de buler sådan op. De buler op her. Så jeg tror meningen med den anden slags toppakning, det er, altså den buler ikke kun op her, den buler op alle mulige steder. Hun skal være tæt. Så jeg tror det er det, der er meningen med den her toppakning. Jeg er så nødt til at prøve det. For at se, hvad der foresker, altså hvorfor den her ikke virker, og hvad fanden der foregår. Så jeg bliver nødt til at prøve det. Det er på min skraldemotor jo, så lad os bare kaste den sammen, og så gider jeg sgu heller ikke at skille den noget igen. Jeg har skiftet oliepumpen til en med krumtopsensor. Hvorfor fanden har jeg det? Det var sgu da åndssvagt. Nej, det er det ikke, for den skal i min egen bil. Og der kan den kun komme krumtopsensor. Ja, så er det bare at sætte knaster og alt det der i. Finde noget tandrem, finde noget tandrem og nogle medløberhjul. Og så er det klar. Nu når jeg ikke rigtig kan komme videre med den her motor, fordi jeg mangler alle de dele. Nu har jeg taget og starter den ind. Og jeg synes simpelthen, den der lyd, den er så mærkelig. Så nu har jeg pillet olien af, og nu vil jeg lige se, om den glimter. Og så bagefter, så bliver jeg bare desværre nødt til at køre ned mod Christian. Hvorfor gør kameraet sådan? Så skal jeg ned mod Christian, desværre. Men han skal lige have en hånd til at få sat knaster i hans racerbil. Så nu skal jeg lige tjekke, at det her det er brækkerne. Det er det. Og med mikrometerur. Brækker. Og mikrometerur.
De 2 ting skal jeg have med. Så skal vi ned og hjælpe ham, og så er det hjem og fortsætte med den her, hvis jeg gider, og klokken ikke er blevet alt for mange. Så er jeg kommet herned, og vi har lige pillet de andre knaster ud. Nu skal vi have de her i. Hvad er det der for nogen? De biler. Ja, hvad? 266 graders knaster. Han havde jo den der turbo, han købte af mig, men den var sgu for stor. Den kunne han ikke spole, så han har købt en, hvad hedder den her, GTX 2860. Den har fået ham til at smile. Så det må være bedre. Yes, og her er de her helt nye, og det bliver meget... Ja, der skal vi have flyttet noget over her. Ja, det var meget sjovt. Det har man ikke prøvet før. Så vi kan lige slå det øverst på hans. Kan du pause? Tak. Så er knasterne monteret. Tandremmer på. Så skal vi lige have noget dæksel på. Hvad fanden var der mere? Var der ikke en ting til? Nej, dæksel på. Det er nok bare dæksel på. Så skal vi prøve at starte den. Ja, tændrøjer, det var det. Ja, så var det. Tændrøjer i, start den. Så er vi klar til at dreje nøglen. Ja. Så er vi klar til at dreje nøglen. Og lige en tår cola til næverne. Har vi tændrør i den der? Tror jeg altså ikke. Nej. Fedt. Så bliver lige monteret tændrør. Det var åbenbart min opgave, siger han. Ja. Hvor lader alt andet? Jeg synes ikke rigtigt, at jeg fik noget at bakke op der. Du har fundet en brik, som jeg ikke gad med at lede efter mere. Allersidst. Jeg kunne ikke finde brikken. Nå, det var kompressionstest. Ja, kompressionstest. Der er masser af kompression på. Den går lidt mere uroligt. Men jeg var til gengæld i Biltema i går. Der er lige lidt olie til liften. En ny 14 rørtop. Så jeg har en i bilen og en herinde. Og en ny mega lang af dem her. Jeg har været for nær til at købe længe. Og så er jeg faktisk gået i gang med den her turboen. Den ligger der. Manifolder, hvad der dertil hører. Olien har jeg tappet af og hældt over i en anden bøtte for at kigge ned i bunden. Og altså, der er ikke noget i olien. Jeg så lige en video med en af YouTuber, jeg følger. Og hans kones Evo sagde en mærkelig lyd. Og han pillede toppen af, og så havde den lukket ventiler. Så det kunne da sagtens være, at det var det, der var galt med min. Nu vil jeg prøve at pille toppen af, se om det er det. Og ellers er det jo bare ud med den, i med den der. Ja. Bum, bum, bum. Så har jeg lige forvildet mig i garagen igen. Bum. Sådan skal det ikke gøre. Jeg plejer, der er nok er dødt på den cylinder der. På trods af, at man ingenting kan se i olien. Bum. Så jeg piller bunkeret af, bare lige for at kigge. Kan I se noget? Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Men det der, det er en hovedbold til hovedvejen. Og der mangler en der.
Ja, det ved jeg ikke, hvorfor den er der. Og der skal den ikke være. Og plejestang på etteren er blå. Yeah! Nå, ny dag, ny energi. En hovedoverfald, lejeoverfald, bold er faldet ud. Og det har så gjort, at olietrykken er forsvundet sådan lidt derfra, men forsvundet fuldstændig til min plejestang. Jeg tænker det er sådan der. Og plejestang og en krumtappedød. Så den her motor, den kommer bare lige i skammen. Og nu piller jeg den ud. Og nu er jeg lidt i tvivl, fordi nu har jeg lige fået en blok og nogle plejestænger. Så måske jeg lige samler en, så vi kan lave lidt mere power på denne her. Jeg ved det ikke lige helt, men til at starte skal vi i hvert fald lige have det ud. På trods af at jeg ikke kunne se noget i olien, er jeg ret imponeret over, at der er så mange jernspåner i. Ja, så det skal nok lige renses. Godt og grundigt. Mange dage siden jeg har kameraet i hånden. Den er jeg skulle til søen, men det er i dag. Og det når jeg ikke, så de her nummerplader, de bliver pillet af. Ellers får en bøde på 2.000, og nu bliver det alligevel vintersæson, og den virker ikke, så jeg tænker, det kan sgu være lige meget. Så af med pladerne! Ja, den gider jeg ikke lige nu. Pladerne er afleveret. Kender I det, man er mega træt. Okay, så